Nu vil vi gerne vise jer, hvordan man hækler rundt. Det første man gør, det er, at man snor garnet omkring fingeren. Og det gør vi for at lave en løkke. Sådan der. Og her bruger vi så en hækkelnål, som er 4 mm. Ind igennem løkken. Laver en luftmaske. Og en mere luftmaske. Så vi har 3 luftmasker. Så laver vi ellers en fastmaske. Og kører ind igennem hullet. På den der måde. Og så ned igennem de 2. Så kører vi igennem det samme hul. Igen. Der. Gennem de 2. Og så fortsætter vi ind igennem den samme maske eller hul. Og fortsætter på samme måde som før. Igen. Igennem hullet. Igennem. Igennem de 2. Og så de sidste 2. Og sådan bliver vi ved. Og til sidst så kommer det til at se sådan ud. Så rigtig god fornøjelse.